Så er det blevet lørdag. Det hedder Glostrup. Det hedder MMA Gala. Volume 13. Alle amatørkæmperne er vejet ind. De har været til lægecheck. Der har været reelt gennemgang, ligesom der var i går med alle pro-kæmperne. Og nu er det altså herinde i hallen bag med mig, at det hele kommer til at foregå i aften. Så følg med indenfor. Få en oplevelse af, hvordan et MMA Gala ser ud. Behind the scenes. Der er nogle klip for de forskellige ting. Og ellers så kommer jeg lidt til at få en stemning af, hvordan hele det her MMA Gala kommer til at være. Hej. Hej, Julie. Ja. Hvor holder du til? Ovenpå. DMMF? Ja, nej, DMMF. Sygt du mig. Jeg ved det, ja. Vi har en magtaltron på det, så vi er ikke stille forhold. Den har ikke stille. Nej. Hallen er klar, alle tilskuerne er stillet op, buret står klar, og nu mangler vi selvfølgelig publikum. Døren åbner 17.30, og efterfølgende så starter kampen kl. 19. Så der er ro i hallen lige nu, men om godt og vel en time, så begynder folk at komme, og så er det ellers bare at gøre klar til aftenskampen. Så det næste time kommer jeg lige til at sidde og gøre de sidste forberedelser på mit lille kort, hvor jeg har alle mine notater omkring de kæmper, der kæmper i aften. Og så er det ellers så suit op. Sæt tøjet på og gør klar til at skulle præsentere kæmperne på TV fra kl. 21. Hey, lidt i dig, mand. Lige har ligget brugbrugsvandet med jer, mand. Hvad så, mand? Må jeg lige se en her inden i kontinentet? Jeg har hørt om det, Barne, halvøje, hele vejen, ikke? Hele vejen. Eller volume 13 er altså færdig for denne her gang. Jeg har fået smidt i arken og lige prøvet at få lidt luft til kroppen igen, som I kan se, så er det i gang med at bygge, eller pille bur, ikke bygge, men pille bur ned igen, efter en vellykket aften her i Glostrup Idrætspark. Det var lidt en, sådan en stemningsvideo, lidt sådan, hvad sker der på dagen, hvor mange mennesker var der her, hvordan så det hele så ud. Jeg håber, det har været en fornøjelse indgang at følge med i de her små, korte, unplugged episoder, hvor I ligesom får et indblik i, hvad er det egentlig, der sker til sådan nogle MMA, det er, hvad der sker lidt behind the scenes, og hvad der sker sådan generelt i forhold til kampene. Så jeg håber, I har nyt at følge med endnu en gang, og smid gerne en kommentar, hvis det er, at I kunne tænke mig at se noget andet for hverdagen sådan i kampsportens arena. Så vi ses derude, til jeg endnu en gang kommer til at lave sådan en unplugged episode her. Hej!